Den her Pachikucha er udarbejdet i forbindelse med DTE-forløbet i 2017. Den er lavet af Heidi og Lasse, Mathias, Henriette, Hilal og Camilla. Vi vil med den følgende Pachikucha udfolde vores professionsideal på baggrund af professionsidealet for Danmarks Lærerforening og begrunde det i folkeskoleloven. Ydermere vil vi understøtte de udvalgte fokusområder med en række billeder og illustrationer, som visualiserer vores forestilling om professionsidealet. Det første ideal har vi navngivet åndsfrihed, og her vil læreren sikre, at der i undervisningen hersker åndsfrihed, så eleverne frit og trygt kan afprøve deres meninger og har adgang til kulturens forskellige belysninger af menneskelivet, dets meninger og værdier. Ideal kan man knytte på folkeskolelovens paragraf 1 stykke 3, hvor der står, at folkeskolen skal forberede eleverne til deltagelse, medansvar, rettigheder og pligter i et samfund med frihed og folkestyre. Skolens virke skal derfor være præget af åndsfrihed, ligeværd og demokrati. Og der har vi valgt det her billede, som skal illustrere, at vi i Danmark har religionsfrihed, at vi ikke kan puttes i nogen kasse, og at alle religiøse og sanselige behov skal tilgodeses i folkeskolen. Det næste ideal er, at vi som lærer skal styrke elevernes tro på egne evner. Og her vil læreren respektere elevens personlighed, familiære, sociale og kulturelle baggrund, integritet og værdighed. Læreren vil beskytte eleven mod overgreb og krænkelser, nederlag eller tab af selvværd. Læreren vil altid styrke elevens tro på egne evner og muligheder. Og netop det kan man knytte til folkeskolelovens paragraf 1 stykke 2, hvor der står, at folkeskolen skal udvikle arbejdsmetoder og skabe rammer for oplevelse, fordybelse og virkelyst, så eleverne udvikler anerkendelse og fantasi og får tillid til egne muligheder og baggrund for at tage stilling og handle. Og som billedet så fint illustrerer, så er det umulige muligt for den, som bærer viljen i hjertet, og det skal vi som lærer være med til at hjælpe eleverne med. Det næste ideal, vi har udvalgt, er ligeværd og respekt. Og her vil læreren forklare, levendegøre og i hverdagen praktisere danske demokratiske grundværdier, såsom tanken om ligeværd, respekten for det enkelte menneske og værdsættelse af det enkelte menneskes individualitet. Og det bakkes op af folkeskolelovens paragraf 1 stykke 3. Og som billedet viser her, så mener vi, at folkeskolen skal rumme alle typer af elever, ligegyldige religiøse overbevisning, kulturelle forskelle med. Det er vores opgave som lærer at lave et demokratisk klasserum eller kultur, som bærer præg af ligeværd og gensidig respekt. Det næste ideal, det er teamsamarbejde. Gennem egen refleksion, dialog med kolleger og deltagelse i efteruddannelse vil læreren arbejde med sin selvforståelse som lærer, sine værdier og holdninger, vedligeholde og udvikle sine kundskaber, pædagogiske færdigheder og indgå i et gensidigt berigende samarbejde. Og her tænker vi både på teamsamarbejde på et makro- og mikroplan, såvel nationalt, lokalt og på den enkelte skole. Billedet understøtter, at hvis vi som enkeltlærer løfter samlet i flok og indgår i et gensidigt berigende samarbejde, så skaber dette en bedre grobund for vores fælles skole. Vi har også valgt professionsidealet elever med særlige behov, og her vil læreren give elever med større behov mere opmærksomhed og hjælp end elever med mindre, og vil bestandigt stræbe efter, at hver enkelt elev ud fra sine individuelle muligheder og under skyldig hensynstagen til andres behov, når længst muligt i sin udvikling. Og det understøttes af folkeskolelovens paragraf 3 punkt A. Vi har valgt det her billede, som skal vise, at vi synes, det er vigtigt, at vi rummer alle elevtyper med forskellige sociale og faglige udgangspunkter, og vi skal som skole være i stand til at skabe de bedste rammer, det bedste udgangspunkt og de bedste udviklingsmuligheder for hver enkelt elev og dens behov. Så har vi valgt forældresamarbejde, da vi mener, at skolen er en fælles opgave. Og her vil læreren indgå i et ligeværdigt og tillidsfuldt samarbejde med forældrene om det fælles ansvar for den enkelte elevs udvikling, undervisning og opdragelse. Og det finder vi i folkeskoleloven paragraf 1 stykke 1,
Folkeskolen skal i samarbejde med forældrene give eleverne kundskaber og færdigheder, der forbereder dem til videreuddannelse og giver dem lyst til at lære mere, gør dem fortrolige med dansk kultur og historie, giver dem forståelse for andre lande og kulturer, bidrager til deres forståelse for menneskets samspil med naturen og fremmer den enkelte elevs alsidige udvikling. Vi mener, at det er en opgave, som kræver engagement, støtte og opbakning fra såvel forældre som skole. Så har vi valgt idealet dannelse til menneske. Læreren vil bidrage til udvikling af elevernes menneskelige, sociale og politiske dannelse, så alle elever får forudsætninger for aktivt at præge såvel deres eget liv som samfundet. Det kan vi finde i folkeskoleloven, paragraf 1 stykke 3. Billedet viser en menneskelig udvikling, hvor vi som lærer skal være med til at udruste og klargøre eleverne til deltagelse og medansvar i forhold til deres menneskelige, sociale og politiske dannelse. Så mener vi, der er et vigtigt punkt i forhold til undervisningsudvikling og fornyelse. I det grundlaget for lærernes undervisning væsentligt er dennes egne reflekterende erfaring med undervisning, og læreren aldrig kan forlade sig på rutiner, men bestandigt må udøve dømmekraft og evne til omstilling og fornyelse, vil læreren løbende udvikle sin egen faglighed og lærerpersonlighed. Vi finder i folkeskoleloven paragraf 18, og billedet viser, hvor vigtigt det er, at vi ser hver enkelt elev og dets faglige udgangspunkt. Og ligesom jo mere faglighed vi kommer på vores profession, jo højere vil den her bogstak blive, og desto bedre udsyn vil vi få, og dermed et bedre udgangspunkt for tilpasning og udvikling af hver enkelt undervisningssituation. Det ideal vi har valgt er refleksion, og det er at læreren vil reflektere over og aktivt udvikle sin praksis, og det mener vi er super vigtigt, da der i lærerprofessionen er tale om en igangværende proces, der kræver indsigt, selvindsigt og træning og erfaring for at udøve den optimalt, og dermed findes der heller ikke nogen, det lykkes for hver gang.